Så er vi på vej ned til Lars Gosvig. Det er nede hos Lars, at Simon han er blevet opereret. Er du bare max klar til flytte af? Ja. Overvej lige kun at kunne trække vejret igennem munden. Bag mig, og de har lige sprøjtet noget lokalbedøvelse ind, og så skal jeg lige virke i 10 minutter, inden at jeg tager det her vat noget ud. Hun har taget plasteret eller tapen af nu, det ser ikke så lækkert ud, men det skal nok forhåbentlig blive mega godt det her. Er du klar, skat? Ja. Gør det ondt? Nej. Så er vi ude fra ørenæse halslægen. Simon han går lige med noget papir under, fordi der kommer lidt blod og sådan lidt ud. Men nu skal vi altså hen over og finde lidt frokost. Og så skal vi hente Alma, når hun engang vågner fra sin lur. Det venter vi egentlig bare på, at de skriver. Jeg er lidt spændt på, om de skriver nu her om et kvarter, eller om der går en time mere. Det kommer selvfølgelig lige an på, hvor længe hun har tænkt sig at sove i dag. Okay, skal du have. Tak. Så er der serveret. Vi har lige sat os ind på en lille smelle, og du skal til at spise frokost. Det er kun mig, der snakker herinde lige nu. Den her er lidt spændt på. Har du smagt det før? Nej, det er sådan en rabarber. Brus. Hvem måtte jeg først begynde at puste ud fra, eller sat fra i aften, eller hvad? Ja, det var selvfølgelig lige det, jeg havde lyst til. En avocado. Og det var det bare. Nej, det var det bare. Så er der kaffe til derhjemme igen. Det var vi simpelthen løbet tør for, at den her den er virkelig god inden fra frelsens. Det papir der. Vi er simpelthen lige kommet ud af normalt. Jeg glemte helt at filme derinde. Men han skal have noget snotpapir. Nå, men de har lige skrevet, at Alma hun er vågen nu, så nu vil vi altså køre sammen over og hente hende. Og så tænker jeg måske lige i bilen på vejen derhen, kan jeg lave et lille haul til jer, fordi vi fik fyldt den der pose en lille smule. Så skal I lige få et lille normal haul. Hov, hvor er du henne? Oj. Hov. Kom. Nu ligger de der. Går vi lige herover. Prøv at se, nu spildte vi dem lige. Kan du samle dem op? Haps! Simon han er altså lige ved at skære lidt melon her. Vi er altså lige med hjem her efter at have hentet Alma. Og jeg tænkte lige, at vi laver mit lille haul herhjemme i stedet for i bilen. Nu har vi lige tingene i den her frelsens pose. Der er ikke sådan så meget, så jeg tænker godt, I kan stå der. Men nu får I vores lille normale haul fast. Så har vi noget af det her snotpapir, fordi der løber ret meget sådan noget ud fra Simons næse, blod og sådan noget. Så jamen, det havde han altså lige brug for. Så har jeg købt en creme, og det her det er altså en af de bedste cremer til kroppen. Hvis man smører sig med den her 2 gange om dagen gerne, så holder ens selvbruner i hvert fald meget længere. Og jeg har den allerede i forvejen, men jeg gad godt lige at have den med pumpen her, så jeg kan bruge den til de andre, jeg også har. Det gør det i hvert fald lidt nemmere lige at få ud. Så har jeg købt den her lille blæser til Almas vogn. Tænkte jeg, at man kunne sætte den på. Den er på batteri, og så er det altså bare godt til sådan ekstra varme sommerdage, når vi tager på ferie for eksempel. Det har jeg i hvert fald set er godt at have sådan en lille elektrisk blæser, som kan sådan blæse luft ind, så de ikke koger totalt over, når de sover lur. Noget andet til ferie, det er sådan en lille parfume her. Der er jo så ikke noget parfume i, men det er altså sådan en lille holder til og have parfume i. Den tænkte jeg også var god til festivaler og sådan bare generelt til at have i tasken. Så har jeg købt en deo. Jeg fandt også lige sådan nogle sugerør her, som jeg synes var ret cute i de her glimmer sugerør. Jeg købte også en lille makeup fjerner igen til ferie. Så er de altså bare gode at have med, så man ikke skal slæbe den store med. Og det sidste, der ligger hernede, det er altså de her kaffer inden for Frelsens. De er bare virkelig gode. Det her det er hele bønner, så vi kan bruge dem i vores Sage kaffemaskine. Dem har jeg købt 2 af, og det dufter seriøst så godt. Og så det sidste, der ligger hernede, det er altså denne her. En lille gave, der er bare noget chokolade inde i, som er til min mormor. Min mormor, hun har nemlig fødselsdag i dag, og hun bliver 83. Ja, jeg er 23, så hun bliver 83. Vi giver hende egentlig en anden sådan oplevelsesgave med min mor og sådan. Vi skal en tur ind i H.C. Andersens hus her i Odense. Jeg tror, der er blevet lavet noget nyt noget for nogle år siden. Måske, jeg ved faktisk ikke. Men i hvert fald, så skal vi derind med min mormor. Og så giver vi hende også en shoppetur i Karma, fordi hun elsker Karma, min mormor. Så der skal vi altså ud og shoppe en dag. Og så kommer vi bare lige forbi Frelsens for at købe kaffe. Så jeg tænkte, at jeg også lige ville købe en lille ting til en derinde. Men nu
tænkte jeg faktisk, at jeg lige hurtigt vil køre en lille tur. Jeg skal nemlig ud og hente noget hos en webshop, jeg har bestilt. Jeg har nemlig købt lidt drikkedunke og sådan noget til Alma. Så det kan man altså hente herinde klokken 15, og klokken den er 2:15 lige nu. Så der tænker jeg lige, at jeg vil nå ud inden. Nå venner, der er simpelthen lige sket det, at Simon han kørte ud efter tingene i stedet for mig. Så nu kan I få lov til at se, hvad det er, jeg har købt. Okay, det er bare lige fire ting, jeg har købt derude fra. Jeg har købt det hos noget, der hedder Lukrut. Så nu skal I bare se. Jeg faldt nemlig over de her mega cute ting. Det her, det er nogle små madkasser. Nu er det ikke, fordi hun får madpakke med fra os. Hun får mad derhenne. Det er altid rart at have til herhjem til, fordi vi har jo nogle gange mad med rundt, når vi skal på tur eller sådan noget. Så er det bare rart lige at have. Så der er altså det her lille sæt. Og jeg ved ikke, hvad det her er for et mærke, men de laver nogle ret fine ting. Little Lovely hedder det. Har aldrig set det før, men virkelig, virkelig cute. Og så kommer det altså med fire forskellige bøtter. Helt perfekt til at have små snacks med. Vi har nogle gange noget pasta med, eller et eller andet i den stil. Så kan de i hvert fald lige være nede i dem her. Måske ret fint til, hvis nu man har børn, der skal have madpakke med, så er der i hvert fald både til noget formiddagsmad og noget eftermiddagsmad og selve madpakken. De er i hvert fald virkelig, virkelig cute og nogle vildt fine farver, dem her. Og så dertil, så har jeg netop bestilt nogle drikkedunke, der ligesom matcher. Vi manglede nemlig lidt sådan en drikkedunk her med sugerør hele vejen ned i. Det er der nemlig åbenbart ikke i de der kongesløjt, selvom jeg synes, det ligner, at det er der på billederne inde på hjemmesiden. Men i hvert fald de tre forskellige, vi har her, er der ikke sådan sugerør her ned i. Lidt underligt, men det er i hvert fald ret smart til, at Alma hun selv kan holde den, uden at sådan skulle bukke hovedet bagover. Så kan hun ligesom bare suge direkte op af den her. Så mega fine dem her, samme som madkasserne her. Så bare købt en i hver farve. Og så det allersidste, jeg simpelthen åbenbart ikke kunne lade være med at bestille med. Det er sådan en kurv her. Jeg tænkte, den var god til bamser eller sådan noget. Den er fra CamCam Copenhagen. Så er det altså bare en af de her kurve, som man kender fra IKEA. Men så er der altså de her små hvide pongponger på. Den er seriøst alt for cute, den her. Det er lige en lille ting ind til Almas værelse. Det er nemlig sådan ved så småt at skal i gang med at lave lidt om på derinde, fordi vi skal have vores pusleplads ud nu, hvor vi har fået vores brygger sat op. Der mangler stadigvæk en hel del detaljer ud i bryggerstedet. Det er derfor, vi ikke lige har rykket puslepladsen endnu. Men ellers så ryger puslepladsen altså derude snart, så hun får lidt mere plads til alle hendes ting ind på værelset. Og så tænkte jeg, at den her vil passe ret godt ind. Den er i hvert fald vildt cute. Så ja, det var lige et endnu et lille mini-haul her for mig. Prøv at se, det er din nye drikkedunke. Ej. Madkasser. Prøv at se, skal jeg lige vaske den her til dig? Tak. Tak. Værsgo, tag der vand i. Kunne du tænke dig smag? Skal du lige have sutten ud? Skal jeg tage sutten? Ja. Ja, så kan du drikke. Ja. Ja, du skal drikke af den. Ja. Ja, så kan du suge. Sådan der. Oj, du er tørstig, skat. Ah. Værsgo, kan du selv holde den? Det var godt. Det var lækkert. Nå venner, jeg vil altså lige skifte til en kjole, tænkte jeg. Vi skal nemlig over til min mormor nu her. Og så var det bare lidt mere rart lige at have en kjole på. Jeg har også lige givet Alma en kjole på. Nu skal jeg se. Ej, vi havde en virkelig flot kjole, vi lige har fået ude på lageret i dag. Den skulle jeg seriøst have taget med hjem. Det er så irriterende, jeg glemte det. Men den havde ellers været perfekt. Spørgsmålet er, om jeg bare skal tage sådan en her på. Så er Alma og jeg altså blevet klar til at fejre oldemormor, ikke? Ja. Ja, det er dig. Kan se, det er Alma. Hvorfor mys? Hvorfor er du sådan noget? Hvorfor mys? Ej, du fjollet. Really? Holder du tasken? Holder du den? Det var godt. Jeg synes, det starter lidt tidligt, det her. Har du taget total ejerskab? Så tager jeg din rygsæk. Jeg gjorde lige, hvis jeg skulle spise eller andet. Okay, putter du sutten? Det var godt. Sådan der. Så er Mathias med i bilen heromme. Ja. Nu kører vi altså over til min mormor, og så kommer min mor derover. Jeg tror ikke, far han kommer ikke med. Nej. Hold da op, hvad har du med? Ej, jeg synes jeg det. Så skal han lige have en max på farten. Må jeg lige smage den? Ja. Hun står derinde i vinduet og kigger, mormor. Kan du holde den? Her skal du også ud. Kan vi tage den rigtige dag? Ja. Sådan der. Åh, oh, tak for i dag. Tak. Kan vi da komme ind her? Tak i lige måde. Det var så lige alle mine mormors veninder og kusiner, og jeg skal komme efter dig, der lige var på besøg her. Der kommer Jette. Kommer mormor? Hold da op, en velkomst, må jeg da nok sige. Nu kommer mormor derude. Er der kommet en ny sofa?
Den er da hæslig. Så har min mor simpelthen lige haft lavkage og flødeskum med, så den skal jeg lige sprøjte op. Økologisk. Tænk jeg også på, hvad kan du sove sådan ude i min tid. Skal du have noget vand? Nå, det lyder sært lidt. Det er lidt spændt på, om der er nok flødeskum til det her, mor. Men det er der ikke. Ser du hele vejen rundt? Nej. Så gør vi da lige en lille... Så er der flødeskum. Flot. Så skal man bare lige lade være at kigge om på den her side. Det ser jeg. Skal jeg pynte med jordbær ovenpå? Hvor sidder du hen, skat? Så jeg får lov til at sidde ved siden af fødselaren. Se lige, hvor flot, altså. Der var jeg jo heller ikke fødselaren, vel? Vi gerne inviterer dig til Odense, hvor vi skal se H.C. Andersens hus og i butik Karma. Du må finde alt det tøj. Det kan jeg jo gøre. Du må finde alt det tøj, du har lyst til. Så betaler vi. Kærlig hilsen, Alma, Louise, Simon, Mathias, Bruno og Jette. Hvad laver du derovre? Havde du det alt for varmt med kjolen på? Nu har vi lige taget et godt lag solcreme på endnu en gang, ikke? Kan hun lige få lov til at rende lidt rundt? Hun blev seriøst lige virkelig ked af det, da vi var herude, fordi jeg ved ikke, om det er bare fordi, det er for varmt for hende. Hun siger i hvert fald ikke noget nu, hvor hun ikke har kjolen på. Hvor går du hen, skat? Nå venner, vi er simpelthen kørt fra min mormor nu. Jeg vil lige hurtigt smutte ind og handle lidt til noget aftensmad. Det skal seriøst bare være mega nemt, fordi hverken Simon eller jeg orker at lave mad i dag. Jeg snakkede lige hurtigt om at køre på Mac'en, men det har jeg faktisk ikke engang lyst til. Jeg kunne godt lige tænke mig noget, der bare var sådan lidt sundere. Så nu kører vi lige ned i Netto og køber nogle China Box. Jeg har bare lige et spørgsmål. Ja. Hvorfor er det, vi sender mig ind i Netto? Ja, det er et godt spørgsmål. Det tog sådan en tid. Skulle jeg købe en anden brød? Har du købt det? Mm. Har du overhovedet købt det? Ja. Jeg kom vitterligt ind efter 2 China Box, et stykke naan brød. That's it. Og du købte ikke naan brød? Og jeg købte ikke naan brød, men jeg til gengæld kom ud med en fyldt pose, fyldt med ting og sager. Så det kan jeg jo lige lave mit tredje haul i den her vlog. Så nåede vi hjem, og jeg har jo som sagt shoppet lidt i Netto åbenbart. Jeg har lige regnet lidt på det. Det var meningen, det skulle blive omkring sådan noget 75 kroner, og jeg har brugt lige knap 400. Så det er ikke så smart. Men nu får I lov til at se, hvad det er, jeg har brugt vores penge på. Jeg har nemlig købt nogle gode ting, hvis I spørger mig. Først og fremmest så er der jo de her urtepotteskjulere. Den her koster 30, den her koster 35. Altså som sagt, så havde jeg jo slet ikke tænkt, at jeg skulle have så meget, så jeg havde så ikke en pose med. Nå, men så har jeg købt det her lille sy-sæt, fordi vi har ikke sådan noget herhjemme. Og forleden dag, der spurgte mandag efter det. Så det er faktisk galt, at vi ikke har sådan et her. Så nu har vi sådan et lille kit her. Så har jeg købt blåbær, fordi Alma, hun elsker blåbær. Hun har lige spist sindssygt mange blåbær over hos min mormor. Så nu har jeg altså købt lidt flere herhjemme til. Jeg har også købt lidt rugbrød også til Alma. Så har jeg købt lidt mere over i den der spotbar-afdeling. Det er ligesom der, det går sådan en lille smule galt nogle gange. Men der fandt jeg altså sådan nogle små cute kopper her. Kostede 12 kroner stykket. Og så har jeg altså taget de her 4 i lyserød. Så har jeg købt det, jeg faktisk kom for. Dem her. Det her, det er med sweet chili chicken teriyaki og med ris i. Og så skulle jeg også have købt et naanbrød, hvilket jeg ikke rigtig gjorde. Det næste, der er hernede, det er verdens bedste ost. Det er altså den her fra Castello. Og fordi den her er så god, så bliver jeg nødt til også lige at prøve at købe deres Gouda. Elsker også Gouda. Så nu har jeg altså købt de her 2. Det koster 30 kroner stykket. Så har jeg købt noget pepperbanan yoghurt til Alma, fordi det spiser hun nogle morgener. Med lidt havregryn i, så bliver det nemlig tyk nok til, hun faktisk godt selv kan sidde med det med en ske. Ja! Yeah! Jeg har simpelthen åbenbart også købt de her små oste fra Babybel. Og så det absolut sidste, vi har hernede, det er dem her. Det her, det ligner lidt noget hundelegetøj, synes jeg, til at starte med. Men det er sådan noget badelegetøj. Jeg tænkte nemlig snart, at vi skulle sætte vores badebassin op ude i haven. Fylde lidt vand i bunden, så Alma hun kan plaske lidt i det og måske stikke fødderne i. Fordi det er seriøst nogle varme dage, det her for tiden. Og det bliver forhåbentlig kun varmere eller det samme vejr. Så det var mine køb, og utroligt nok, selvom tingene kun lige koster 30 kroner eller 12 kroner, så løber det seriøst op. Men nu vil vi altså sætte dem her ind i mikroovnen, så vi kan få os noget aftensmad. Og så vil jeg også lave en lille tallerken til Alma. Tror du måske, du kunne tænke dig nogle rugbrødsmadder? Så er der simpelthen serveret her en lille aftenservering til Alma. Det endte med simpelthen at blive lidt makrelmadder, noget banan, de her babybel oste og så lidt blåbær.
Alma og Simon, de er lige hoppet i bad, og nu vil jeg prøve at få styr på det her, fordi det ruder seriøst så meget. Jeg er simpelthen så træt, og har egentlig bare mest af lyst til at lægge mig over på sofaen, men nu vil jeg lige sætte i opvaskemaskinen, og lige få ryddet lidt væk, så har jeg bare nogenlunde ud, og så det er sådan nogenlunde til at være i. Ja, skal du se dig selv? Se, skal vi lige pille de her badesandaler af? Er der en her, der er ret træt? Hvem er det, der er mest træt her? Du skal lige have dine natbukser på. Skal du ryddes op herinde? Det formår du at rydde til hver gang. Det må betyde, at man leger godt. Ja, skal du ud og ligge i barnevognen? Det er lige pt. Det eneste sted, hun finder ordentlig ro, når hun skal sove. Det er ude i barnevognen, så nu går Simon lige en tur med hende. Prøv at se en dejlig aftensol, der er skært. Ej, hvor skønt.